Når 30 år jyde sind brænder for at lave arrangementer sammen med dig. Så nu spørger jeg ud, kan du bruge mig? For jeg er struktureret, positiv, engageret og fuld af liv. Mig og kolleger, vi har det godt. Projektledelse, damn det er hot. Jeg har et stort overblik. En hver deadline holder jeg solidt. Og jeg elsker mennesker, det er godt, så jeg smiler, fordi mine relationsevner er i top. Evaluering og rapportering, jeg mestrer. I Office-pakken er ekspert. IT-systemer, det klarer jeg snilt, jeg må sige nu. Vi får det for vildt. Lad mig lave events og kongresser. Fra A til O, lad mig lave messer og konferencer. Eventkoordinator, hallo. Intern ekstern kommunikation. Jeg forstår mig på interaktion. Jeg vil ud og jobbe i jeres organisation.